Skal vi have bevisfremstilling? Jo. Den har jeg brugt, og den duede ikke. Duede den ikke? Nej, skuffen. Bare for en, der er billigt op. Nej, jeg har fået nyt til det bedste scoretræk nogensinde. Og selv jeg prøver den på Janni i dag. På Janni? Er det på Janni, hvad? For 100 kroner, mand. Jeg vil gerne sige props til Erik. Hey. Altså, vi kan dele, hvis jeg tager... Jeg har simpelthen ikke taget bagenden. Altså, hvis du varmer hende op, så vil jeg nok lave slutresultatet. Så laver jeg jorden på hende. Du har selv ind på Janni, mand. Sæt dig derovre. Now I must move. Ja, godt. Godt for det. Ej, fuck. Og det er godt, man. Jeg skal nok lave, du har sagt, drink Millers, because it's the greatest Irish beer you can ever get in Dublin. Den amerikanske. Jeg skulle lidt fra mennesken, cirka 2 minutter. Miller. Du må sætte det som reklamefilm. Miller. Hvis du ikke med jorden, så skal lave den, jeg kan få noget ud af ætten, ikke? Skal du også lave den der med kondomer, ikke? Hvor der er fyldt kondom og smæk i hovedet. Der er lige på den lige. Lige på den op i omdrejningen, så den er halve liter. Der bare slammer ind på den. Det er halve liter. Det er en med, cirka. Ja, det er en med fra gjort. Det er med 4. Nej, jeg skal godt. Han er så også efter det knipper en pige, ikke? Ja, det er med fra gjort. Lad mig slikke dig, lad mig smække dig i din røv. Og lad os prøve det forbudt og beskidt. Om bag den busse kan du sutte på min pæk. Lad os have nogle gode score-tips her. Har du en god score-tips? Kasper, har du en kaskoforsikring? Kun til termen. Nej, men det er på grund af, at du har lavet en bulle i mine bukser. Du er lige blevet anklaget for racisme. Ja, det hørte jeg. Af en lille, en eller anden japansk fyr. Men det fik ikke, fordi så fyrede jeg bare den her grønlandsjoke af på hende. Og så blev det bare pop. What's wrong with me? Why do I feel like this? I'm going crazy now. No more gas in the red. Can't even get it started. Nothing heard, nothing said. Can't even speak about it. I'm alive, I'm my head. Don't wanna think about it. Feels like I'm going insane, yeah. It's a thief in the night to come and grab you. It can creep up inside you and consume you. A disease of the mind, it can control you. It's too close for comfort. Sådan nu bruger jeg. Nu bruger jeg nu. Red du i mig. Fejre. Nej, højt karse. Kom ikke mig dag. Ikke mig dag. Jeg kan sætte der bare rundt af. Thank you. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det er da godt, at vi blev født
Lige siden vi var lille. Lige siden vi var lille. Sagde vor moder at vi ville. Sagde vor moder at vi ville. Gå i hundene en dag. Gå i hundene en dag. Men så sagde fader også. Men så sagde fader også. Lad dem til sig som en tosse. Lad dem til sig som en tosse. Det er da deres egen sag. Så